Hej folk, jeg ser lidt grim ud i virkeligheden nu, men det er fordi, at jeg vil bare lige give en lille infovideo om, at jeg ikke skyper særlig meget med Patrick og Magnus og Patty mere, men jeg skyper sådan mest med Magnus og sådan noget, så den bliver jeg nødt til at smide ud. The Unicorns, og så samle nogle nye til vores kanal. Jeg er også selv over det, fordi jeg synes, det er rigtig synd for dem. Fordi det var jo også deres idé. Men det er simpelthen ikke koden til The Unicorns. Så til BakerGaming.dk. Så ja, jeg går også ud af The Unicorns, men Patty, hvis du ser den her video, jeg går også ud af The Unicorns. Bare lige så du ved det. Ellers var det bare det. Så jeg samler nogle nye til kanalen, og så kommer jeg tilbage på et eller andet tidspunkt.